Jeg vil prøve at vise, hvordan man retter fejl i en iCord-kant. Og jeg har sådan en lille prøve her, hvor jeg har lavet en iCord ude i siden. Og den er jo lavet ved, at man på brændpinden her, eller på slutningen af pinden, stopper tre masker før og lader dem blive flyttet over løst af. Og så har vi altså garnet her på den fjerde maske. Det vil sige, at når jeg går i gang her, så strikker jeg yderst fra og har fat i arbejdsgarnet, strikker de her tre masker og selvfølgelig der videre derhen af. Og det betyder altså, at så får den lavet den her runding bagpå. Det jeg har oplevet, det er, når jeg strikker et større projekt. Nu det her, det er jo bare en lille prøveklud, men hvis nu jeg strikket et tæppe for eksempel, så har jeg jo et langt forløb her på min pind. Og hvis jeg så har en iCord ude i enden, så er der jo mange masker for at strikke tilbage, hvis man har tabt et eller andet herude. Så det jeg vil prøve nu, det er at vise, hvordan man kan lade maskerne falde og få samlet op, sådan så det kommer til at vende rigtigt. Hvis vi kigger godt på det her, så kan vi se den måde, som maskerne ligger på, at de ligger sådan helt lige. Der er lige meget, kan man sige, på hver af benene her. Den øverste maske på pinden, den sidder snoet. Og det har at gøre med, at når den så bliver strikket, så bliver den vendt rundt og kommer til at ligge sådan her. Så derfor så er det vigtigt, at den ligger med det venstre ben som den forreste. Men de andre her, de ligger altså glat på den måde, lige under hinanden. Og det gør nummer 2 og nummer 3 også. Men det kan være lidt svært at se. Det der er med en iCord, det er også, at det er jo kun hver anden række, den bliver strikket. Fordi man jo netop tager den løs af her, så bliver de jo ikke strikket der. Så når vi kigger på rækken her ved siden af, der, den er en lille smule ujævn op imod iCord-kanten, det kan man næsten ikke undgå. Men så går der faktisk to rækker på en af de her lidt længere masker. Så det skal man også lige have for øje, at det er sådan, det hænger sammen. Men nu prøver vi lige at gå to rækker ned. Det kunne være, at jeg havde tabt den yderste maske for eksempel, og jeg havde svært ved at finde ud af, hvordan skal den egentlig vende op på pinden her, og få dem til at se rigtigt ud. Så jeg prøver at gå ind i anden række her. Jeg tager fat i det højre maskeben. Det gør jeg hele vejen rundt her på de tre i den samme række. Sådan der. Og lad os sige, rodet det foregår heroppe. Det kan jo være svært lige at vide, hvad det er for en fejl, man har fået lavet, men gå derned til, hvor man synes, der er en række, som ser rigtig ud. Så lader jeg de her tre falde, dem som var på pinden. Og så skal vi lige have hævet det her snor ud. Så her kommer altså en løkke, som er den, der er blevet brugt til at strikke lige præcis de tre masker. Og det var fra den første række. Den gemmer vi lige op på pinden her, så vi ikke mister den. Og vi har en løkke mere her, som er fra den næste række. Og nu skal vi altså have strikket dem igen. Så nu putter jeg dem tilbage på min pind. De her tre. Sådan. Og vi ser, at det vender rigtigt. Den har den der drejning her. Og nu skal jeg så altså have fat i den nederste løkke her, som mit arbejdsgarn. Og vi kan se, at den, hvordan den sidder til heromme. Og derfor er det den her side, vi skal have fat i som arbejdsgarn. Så vi tager det her, strikker helt, som vi plejer, strammer lidt til. Og den sidste her, den vil selvfølgelig være lidt stram, fordi det er jo kun nærmest en maske, som jeg har der. Sådan, det var den første. Man kan sådan lige rykke lidt i det for at prøve at få det jævnet ud. Det er svært at gøre det 100% jævnt, som når man strikker det normalt, men det kan godt lade sig gøre. Jeg putter dem tilbage på pinden igen, de tre, og har nu fat i det andet arbejdsgarn, den første løkke, vi pillede af. Og så strikker jeg dem. Den sidste, og igen ryk lidt i det, og tilbage på pinden. Sådan der.
Så nu har jeg altså reddet min fejl, eller fået det rettet. Og de ligger, som de skal. De ligger jævnt nedad her. Og de vender rigtig op på pinden også. Og så har jeg mit almindelige arbejdsgarn her, som jo sidder til her på den fjerde maske. Så nu er jeg klar til at lave en ny række. Så sådan kan man altså rette fejlene, hvis man er kommet til at få vendt noget forkert eller tage en maske. Så kan man lige gå nogle rækker ned.